skal arrangere også? Ja, men det her tog, det er... Jeg holder op med Stor sag. Kan du ikke lige finde en traktor, der kører bedre end den der? Og en controller kan til. Hvad skal der egentlig ske? Der er måske en traktor nogle steder, der kan køre. i overskud. Ja, på Hjallerup. Der er en nede. Der er en nede dernede. Også her på Hjallerup. Der er en i overskud på Hjallerup. Ja, vi rekvirerer en traktor fra Stenstrup. Gå ned ind på Hjallerup og hente en, der er en i overskud. Ja, men også controller til. Ja. Hvis det er den kontrol her, Vi har en traktor nede på Hjallerup med controller. det er for nemt. Godt. Fordi så tager vi den her, den er simpelthen ikke til at køre. Du kører. Ingen af den er med. Nej. Ja, det kører den der. Den kører Nej, det kan godt være, men den kører heller ikke, når der kommer ind. Fordi det er billigere tjener, man skal stå lidt. Første men så er der jo sjovt. Hvad skal jeg have noget med? Nej. Ja, det er godt egentlig. At den er sgu rigtig. Ja, godt. Jeg fik jo for at lede med en kildestryk om det. Og det er jo spritnyt. Den er ikke godt. Spørgsmålet er, hvor meget den har kørt. Det er jo det, man har modtaget G34. 283, det er ikke Jeg er over mig lidt over, at togtingene derovre, de ikke kommer ned til brugen. Det er over mig lidt. G1460, det er den i jeres skole sammen der. Jeg skulle bestille nogle stykker derovre. Så vil jeg bare ikke op. Jeg synes ikke, man skal ikke forpligte sig til mere end en af hver slags. Og i morgen? Så synes jeg, at jeg gjorde min borger. Det er 6.000 kroner. Og ikke 5.000, men 1.100 eller andet. Det er 4.500. Det synes jeg er nok. Ja. Det beviser også bare, hvor mange indfolk der egentlig er, der kører dansk. Jeg har altså ikke kørt nogen, jeg kører slet ikke dansk. Men jeg gider heller ikke bare købe for at støtte. Det kunne jeg få. Ja, men jeg samler. Hvorfor har han det? Jo, men altså... Han er jo ikke særlig dansk. Nej. Det er heller ikke det. Jeg har sgu da også en masse både schweizisk og østrig. Du kører, hvis du føler Jamen, jeg tør ikke. Hvad fanden er der nu sket? Jeg så ulykken, det så. Og helt vildt. Jeg må hellere sætte signal på rødt. Og lige afvente faldvognen. Hvad Hvor er I herovre? Så det kommer nok en lidt. Der er kort på mig, så jeg lukker med 20 Jo, det sidder fast. Er der ikke flere biler, der snuppe? er der en faldstation i Nordfars? Der er sket en ulykke på sporet her med 2 biler. Hvad laver de? Jeg kan ikke fortsætte med et tog her, så jeg skal rekvirere af fald. Det er den, der hedder 5460. Hold da op. Det er ikke noget problem. Ja, det kan jeg gøre. Han melder, at vi skal bruge den hårde vej. Det var en kedelig, mand.